Og I vandt jo suverænt faktisk. Hvorfor tror I, at I vinder? Hvad mener du, Morten kan for eksempel? Morten, nej, hvor lang tid har vi? Altså, Morten har jo en ægte begejstring og en ægte entusiasme omkring det. Og så, altså, noget, der også viser sig for folk, der har lavet sport i rigtig, rigtig mange år, det er jo, altså, så består de jo ligesom lakmustesten, om de ved noget om det, de laver eller ej. Ikke? Og der har Morten bare en kæmpe troværdighed også på hele fronten. Og så kan han jo noget med at lave live-fjernsyn. Det er virkelig en genre, som man bestemt ikke bare går ind og laver, og der er meget få, der mestrer den så godt, som Morten gør. Morten, hvad er det så, Ulla kan? Nu havde vi jo fornøjelsen af at tilbringe 6 uger sammen i en lejlighed i Rio til VM i fodbold. Det er jo mange ting, men først og fremmest så har Ulla jo en evne til, at han har sagt flørten kamera. Kameraet kan rigtig, rigtig godt lide det. Altså, nogle gange sidder man og kigger på og tænker, det er sindssygt så godt, hun kommer igennem den skærm. Og det er jo, det tror jeg, altså, det er jo en unik evne at have. Og det er jo også noget med både at få sin personlighed frem, have det ydre, som Ulla har, og så samtidig have en evne til at kunne formidle. Ulla er jo ikke kommet tilfældigt til det. Det er jo, hun har jo trænet det her, hun har uddannet sig, og så er hun bare blevet ved. Og den der sejhed, den bringer hun jo så med ind. Så har hun jo noget andet, som jo er meget, meget unikt det her. Det er, at der er ikke så mange kvinder, som ved så meget om sport, som Ulla gør. Og det er klart, at når man så kommer ind, der virkelig kan fortælle og gøre videre, så giver det noget ekstra, fordi at der er mange mænd. Vi er jo rigtig, rigtig mange sportstosser blandt mændene, ikke? Men der er ikke så mange sportstosser blandt kvinderne, men det er en af dem. Så hvor glad er I? Meget. Helt vildt glad. Jeg er vildt, vildt glad, og jeg vil gerne have lov at sige tak til dem, der har stemt, fordi det er virkelig en ære at få lov til, og jeg sætter simpelthen så stor pris på det. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.